sat i gang her. Danskerne angribende altså fra højre mod venstre. Peter Schmeichel. Og 4 danskere ligger helt op på toppen i det tyske bagerste forsvar. Sivbæk ind i en tackling. Der kommer Torben Picknick. John Jensen. Og tilbage til Peter Schmeichel. Sivbæk på højre kanten som sædvanlig. Lars Olsen, bagerste mand. Kent Nielsen formentlig over for Jürgen Klinsmann, sådan ser det ud nu i hvert fald. Og ude på venstre kanten i det danske bagerste forsvar, Kim Christofte. Ja, det bliver Kola, der skal tage sig af Flemming. Poulsen i hvert fald ser det sådan ud her fra starten, og Buchwald skal følge Brian Laudrup. Kent Nielsen, og igen tilbage til Peter Schmeichel. Men det er tydeligt at se, at tyskerne her har lært af den kamp, danskerne har spillet mod Holland. De har meget, meget tætte markeringer, hvor hollænderne mere spillede zonefodbold. Så er tyskerne altså gået tilbage til deres kendte mandsopdækning. Christofte. Kent Nielsen. Og man må sige, Kola og Flemming Poulsen kender jo hinanden. Ja, de har spillet sammen i... Og spillet sammen og FC Köln. Og mod hinanden også flere gange, så... Der er ingen overraskelser. Kent Nielsen. Og tysk indkast. Rudi Føller, som brækkede armen i den første kamp for tyskerne. Den kamp, hvor de spillede 1-1 med SNG. Christoph i luften. Det er Jürgen Kohler tilbage til målmand Bodo Illner. Som Flemming Poulsen i øvrigt også har spillet sammen med i FC Köln. Stefan Reuter. Og frispark begået af John Jensen på Mathias Sammer. Ja, der bliver også nogle løbedueller på midtbanen. Og det er måske EM-turneringens bedste spiller, lille Hessler, der sparkede det. En mand, vi skal holde meget vågent øje med. John Jensen. Ja, som sagt på den tyske midtbane, nummer 17 Stefan Effenberg og nummer 16 Mathias Sammer. Der er begge to spillere, der kan løbe solen sort, som man siger. Så John Jensen og Henrik Larsen får nok at se til. Bagerste mand hos tyskerne, libero Thomas Hessler. Guido Buchwald, Hessler. Thomas Helmer hedder han, liberoen. Hessler. Og derinde er det samme. John Jensen, og det er Klinsmann. Ind og på taklet, og det gjorde Torben Picknick. Tæt på en åbning i det bagerste danske forsvar. Med lidt tøven i selve markeringerne. Henrik Larsen. Riedle. Stefan Reuter. Sammer, og så åbner Andreas Brehme derude over for John Sivbæk. Og hvor har vi Schmeichel? Riedle i luften. Og Klinsmann tæt ved at komme foran Peter Schmeichel, og det er to umanelige stærke folk, tyskerne har i front i hovedspillet. Jürgen Klinsmann og Karl-Heinz Riedle. Sivbæk.
Vi har sagt det før, vi siger det igen. De første 20 minutter er af utrolig vital betydning. Thomas Hessler, Stefan Reuter går med. Forbi John Jensen, der har problemer med at komme i acceleration, kunne man se det. Der er 3 tyskere, Reuter stadigvæk, og der bliver åbnet på venstrekanten på Ame. Og Klinsmann falder, og det vil vi se mange gange. Bruno Galler hen og kalder ham op. Klinsmann filmer meget, kaster så meget ned, specielt ind i straffesparksfeltet. I håber om en straffespark. Ja, det er ligesom om det danske hold leder lidt efter deres positioner her i starten af kampen. Klart også, at Kim Kristoff er blevet flyttet ud på en ny plads som faktisk venstre vingbak. Og det kræver lige lidt omstilling. 10 minutter måske, hvor man lige finder sine rette pladser igen. Og han får også en mand over for sig, som er væk lige pludselig. En Thomas Hessler, der bevæger sig utrolig meget. Kent Nielsen. Og tyskerne. Stefan Reuter. Sammer. Og det er muligheden for Stefan Reuter. Og den er godt kommet ud af Peter Schmeichel. Men der er utrolig åben i den tyske højre side. Ja, jeg prøver at vippe den over Peter. Godt, Peter kommer ud og løfter armene der. Puha. Stor tysk mulighed efter blot 7 minutter. Hjørnespark ved Thomas Hessler. Og 2 mand i luften. Og nyt tysk hjørnespark. Markeringsspiller Buchwald var det, der var mere fremme. Og det er hovedstødstærke folk, der ligger der. Klinsmann, Riedle og Guido Buchwald. Igen Hessler. Og fløjtet for frispark, begået af Karl-Heinz Riedle her. Som lavede 2 af målene i semifinalen mod Sverige. Richard Møller dirigerer. Brian Laudrup faktisk for første gang i denne kamp. Vilfort. Ken Laudrup. Og Flemming Poulsen går bag ham, da han vil aflevere med hælen Brian Laudrup. Den mest omtalte af de danske spillere sammen med Flemming Poulsen. Effenberg. Laudrups klubkammerat i Bayern München og øvrigt hans bedste ven. Reuter. Godt John Jensen. Kristofte. Og frispark. Klart frispark. Begået af Buchwald. For Kristofte, den kommer der. Buchwald kommer for sent med sin tackling. Og han er en hård nyser, det ved vi. En stor gut. Ja, vi kan se, at det tyske hold spiller lidt a la Danmark, som vi plejer at spille. Kommer lynhurtigt op og får generet de danske spillere, vores spillere, når vi har bold. Så vi har lidt svært ved at komme ud i øjeblikket, lidt svært ved at kombinere os frem af banen.
Kristofte. Laudrup kalder på den, får den der. Angreb til Bukvald. Og han laver frispark. Det er taget hurtigt. Sivbæk. Flemming Poulsen. Og det er Jürgen Kohler. Og som sagt, det er to uhyggeligt stærke markeringsspillere, Bukvald og Jürgen Kohler, men til gengæld er de altså ikke de hurtigste på banen. Så mulighederne er der for fikse spillere, der tør udfordre dem. Netop Brian Laudrup og Flemming Poulsen. Stefan Reuter. Hessler angrebet af Kristofte og får frispark. Sammer starter sine commando raids helt ned fra egen banehalvdel. Mathias Sammer. Han får en lang løbetur der, Mathias Sammer, og det er meget typisk for ham, han starter enten fra egen halvdel, eller i hvert fald fra midterlinjen. Ja, vi har et problem hver gang Thomas Hessler, som jo ligger over for Kim Kristofte i den danske venstre side. Ja, han er altså en spiller, der flytter så meget, og hver gang han løber over i den anden side, så løber Kim Kristofte og leder lidt. Og der bliver et stort hul i den danske venstre side. Og der er det vigtigt, at Henrik Larsen kommer med tilbage og får lukket det. For en spiller som Stefan Reuter er jo utrolig hurtig og vil komme meget op der. Godt skift fra Breme til Reuter. Effenberg angribes af Henrik Larsen. Og så går Bukvald med. Guido Bukvald, som holdt Diego Maradona i VM-finalen 1990. Da tyskerne jo altså blev verdensmester. Brian Laudrup. Flemming Poulsen og Laudrup igen. John Jensen. Kristofte kalder på den, får den derude. Men han har ingen til at gå med. John Jensen, og der er åbent til højre siden. Piknik. Laudrup. John Jensen. Ja, det er i orden, John Jensen. Godt nok. Ja, man kan virkelig se, at tyskerne passer på, har lukket alt totalt af i deres eget forsvar. De har ikke meget plads, og derfor er det flot, at vi kan spille os igennem til en skudschance her, og godt, at John prøver. Så kan vi få lidt respekt. Vise, at vi er med, så de holder sig lidt på måtten. Og der må de godt blive. Kent Breme til Reuter. Og Kent Nielsen foran Riedle, men laver frispark. Og Bruno Galler vil godt lige tale på ord med Kent Nielsen. Den kommer der situationen. Og det er okay med det frispark, absolut. Klinsmann. Stefan Reuter. Sammer. Og godt kommet ned af Torben Piknik. Overtagelse af Vilfort, Flemming Poulsen. Og det bliver lidt for langt trække fra Flemming i stedet for Hessler. Han er svær at fange med en lille fugl. Thomas Hessler. Det er faktisk 3 danskere, han
løber rundt med bold på danske fødder. Flemming Poulsen. Christoph, der kommer med på venstrekanten. Får den der over for Reuter. Og frispark til Stefan Reuter. Bruno Galler mener, han skubber ham i ryggen. Christoph mener, det er en ren skulder. Men i hvert fald tysk frispark. Sivbæk, der angriber Breme. Tysk anfører Andreas Breme. Og igen for at skabe spredning i det danske forsvar. Et godt skift over til Reuter. Effenberg. Thomas Hessler. Og gode kombinationer med tyskerne, det er Reuter. Igen Hessler, og åbning i højre side igen, Stefan Reuter. Og Breme forbi Sivbæk. Og hvad derinde Riedle ligger der, men han er vinket for offside. Og først nu fløjter Bruno Galler. God tur af Breme der, og se Riedle ligger offside ind på midten, lige bag Lars Olsen og Torben Picnic. Store problemer for det danske hold med at få den ud af egen zone i de første 17 minutter. Frans Bæk og Pelle er på tilskuerpladserne. To af fodboldens måske allerstørste navne. Ja, vi har helt klart problemer, også i det fremadrettede spil. Vi er faktisk 11 mand på vores egen banehalvdel, når det tyske hold har bolden. Og derfor er det utrolig svært at gøre det, som vi ellers har gjort så godt, altså komme hurtigt op i den anden ende og få afsluttet. Der er for langt deroppe i øjeblikket. Vilfort over for Breme. Flemming Poulsen over for Jürgen Kohler. Og han er stærk i mand-til-mand situationerne, Jürgen Kohler. Fortsæt Flemming Poulsen. Henrik Larsen er med ind på midten, og der kommer John Jensen. Ja! Jydlehut! Nej. Jamen. Nederst i punkten, John Faxe Jensen. Og kongelig dansk jubel. Jamen er det ikke bare wunderbart. Prøv at se igen, Flemming Poulsen tager over. Der kommer John Jensen, godt set af Flemming Poulsen. Og den er ramt. Danmark i front. Spillet knap 19 minutter. En gang mere. Så kan vi godt sætte vand over. John Jensens andet mål på landsholdet i 48 landskampe. Han ramte en af siden af stolpen mod England, John Faxe Jensen. Han ville ud i pausen mod hollænderne, havde ikke flere kræfter. Hvor han fik den fra til resten af chancen, det er der ingen, der ved, heller ikke John Jensen. Ej, hvor herligt. Vi har faktisk haft 2 forsøg inden for de første 18 minutter. Begge for John Jensen. Ja, i den her situation, der betaler det sig netop, som vi talte om lige før, at vi skulle lidt højere op på banen og presse dem, når de mistede bolden. Og vi blev deroppe, og vi pressede dem. Breme taber bolden, og vi har allerede 2-3 mennesker foran mål. Han døj på badehotellet. Nu gynger det altså på Ny Olevi. Der svinges med rød-hvide farver, og må ikke det gynger i hele Dannevang.
Og så får vi den kamp, vi allerhelst vil have, fra en stærk defensiv med hurtige kontrachancer. Brian Laudrup. Så nu flinter de afsted igen, danskerne, ind i de huller, der bliver i det tyske, på den tyske midtbane. Der kom brændstof på. Sivbæk. Og så en kontramulighed. Det er Hessler, der er i venstre siden nu. Over for Lars Olsen, så kommer John Jensen ned. Og den er ren den tackling fra John Jensen. Godt arbejde. Og stiller roligt Sivbæk til Lars Olsen. Flemming Poulsen tager over. Laudrup. Og der bliver så sandelig gået til vaflerne nu. Sivbæk, ikke for roligt. Ny mand på, Kent Nielsen. Hessler kommer fri på en lidt tilfældig måde. Forbi Kristofte, men også forbi mållinjen og målspark inde hos Schmeichel. Her får vi det igen. Godt set af Flemming Poulsen. Han ser, at John Jensen kommer der, får det rette tilløb, og værsgo, Bodo Ilsner. Og mens vi gør klar til udsparket fra Peter Schmeichel, så har John Sivbæk bedt om at blive skiftet ud. Og det kan vi naturligvis kun beklage. Sivbæk fik en fiberskade på bagsiden af låret i kampen mod hollænderne. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men han humpede rundt som en forward i det meste af anden halvlejen og hele omkampen. John Sivbæk. Men nu ser det altså ud, som om han skal skiftes ud. Og det kunne ligge til en Claus Christiansen at komme ind i stedet for Sivbæk. Klinsmann. Og afslutning på Klinsmann. Godt taget, Peter. Fantastisk redning af Peter Schmeichel. Utrolig reageret. Tænk han for 1,90 meter ned at ligge. Prøv lige en gang at se. Fantastisk redning. Målmandsspil i verdensklassen. Og det viser lidt om, de skal altså ikke have meget plads. Breme sparker hjørnespark. Op og kig. Og det er en afslutning, som bliver pareret af John Jensen fra Stefan Effenberg, stadig tyskerne, igen Effenberg, og endelig Kim Kristofte. Stille og roligt. Flemming Poulsen, angreb sig sammen. Poulsen, Laudrup går med ham. Og frispark, klart frispark af Mathias Sammer. Og spørgsmålet er, om ikke den skal give et gult kort, den der. Men den gav den ikke. Blot et par formandende ord fra dommer Bruno Galler. Han har lagt op til mange mål i denne turnering af de danske, blandt andet de to mod Frankrig, Flemming Poulsen. Og her Klinsmann og Schmeichel. Men han er frygtløs, heldigvis. Peter Schmeichel udstråler en autoritet og en professionalisme, som er helt unik. Og vi skal passe på i øjeblikket, hvor Sivbæk over i den danske højre side så afgjort af løbehæmmet. Det kræver en klar dansk opbakning
bag Sivbæk. Jeg synes også, det er lidt lang tid om at få en mand klart over, hvis han virkelig har bedt om at komme ud. Han signalerede i hvert fald til bænken og gjorde det igen. Sivbæk. Effenberg. Og Piknik nede sammen med Klinsmann, som endnu en gang falder. Henrik Larsen. Og tysk indkast. Hessler og Kristofte. Og der kommer så store Henrik Larsen og redder kastanjerne ud af ilden. Der er cirka 20 kilos forskel på de to. Henrik Larsen og Thomas Hessler. Og vigtigt, og også godt set af Kristofte, at han ikke buser på Hessler, for lige pludselig er han væk. Ja, vores spillere er gode til lige i øjeblikket at bakke hinanden op. Der er et par steder på banen, hvor vi har problemer med markeringerne. Og det er godt at se, hvor hurtigt de andre kommer hen og hjælper. Så jeg er faktisk lidt bekymret for den danske højre side med Sivbæk derovre på Preben. For han virker altså hæmmet af den type skade. Ja, vi har da også spillere ude at varme op, men de har stadig træningsdragt på. Og det er ikke fordi det er koldt. Det kan man ikke sige. Jeg fryser ikke. Gør du? Ej, i øjeblikket har det meget varmt. Reuter. Og bliver ikke blokeret i første omgang. Ken Nielsen hætter væk. Laudrup. Sammy Poulsen. Godt spillet. Brian Laudrup. Henrik Larsen går med på venstre kanten. Vilfort kommer ind på midten. Sammy Poulsen, så skal den falde. Og det er Vilfort. Men også Bodo Ilkner. God dansk kontra. Og samtidig for at det bagerste forsvar trukket mere frem, så da Bodo Ilkner sparker væk, så er Riedle klart offside. Men det er klart, at det tager utroligt på kræfterne, når en Kim Vilfort skal komme helt dernede fra. Spørgsmålet er, hvor mange gange kan vi blive ved med det. Der er altså 80 meter op i den anden ende. Men der er åbenbart ingen naturlov, der gælder, når det danske landshold spiller. Det har vi set tidligere. Brian Laudrup. Reuter kommer på jagt. Og dansk hjørnespark. Så vi lige kan få luften igen. Kristofte og Brian Laudrup. John Jensen, er der en lille åbning i højre? Han prøver igen faktisk. Ja, og den har været udover, der er ikke nyt dansk hjørnespark. Det er utroligt, John Jensen i afslutterens rolle. Det er tredje gang, og den ene gang passerer han Bodo Ilkner, og denne gang satte ham på en utrolig prøve. Hjørnesparket fra Brian Laudrup får vi igen. Og der kommer Faxe. Spillet 29 minutter, og Danmark i front med 1-0. Kent Nielsen er gået med ind i feltet, som vi kunne se det. Og i barndomsårene så kan 3 hjørnespark straffe. Så vi må nok nøjes med et hjørne mere. Kent Nielsen og Vilfort inden omkring Klinsmann, som er gået med tilbage. Får du ikke noget ud? Sivbæk. Og det er tyskerne, der er på jagt i øjeblikket. Sivbæk. Lars Olsen, men ingen til at løbe på det. Vilfort op og fortjekke lidt. Stefan Reuter. Den
Første halve time er rundet, og det er utroligt er sket. Danmark foran med 1-0. Det er godt arbejde af Torben Picknick. Ja, vi tvinger det tyske hold til at spille baglæns. Og der kommer Sivbæk med standen, Vilfort, Laudrup, Flemming Poulsen. Stadigvæk Vilfort. Ja, han er ikke bange for at tage udfordringerne med Jürgen Kohler. Flemming Poulsen, han er offside i situationen der, Flemming Poulsen. Ja, denne gang er frisparket godt nok. Og det bliver en advarsel på, faktisk på opfordring fra Jürgen Klinsmann. Det er lidt tyndt, synes jeg, af Bruno Galler. Det er orden, det er et kontant frispark fra Picknick, men han venter med at dykke ned i lommen, til Klinsmann har været inde og brokke sig. Ja, det er selvfølgelig det er et problem for os. Picknick er spiller, der sidder tæt på sin modstander. Og nu bliver han altså nødt til at passe lidt på, for ikke at få det andet gule kort. Det kunne give Klinsmann lidt mere plads. Og specielt Klinsmann, som appellerer for alt. Ja, han er jo utrolig god til at falde. Han er jo kendt for os i Italien og kaster teatralt rundt i tide og utide. Sammer Effenberg. Og det er igen Picknick, Kristofte og Peter Schmeichel. Ja, efter en famlende start, synes jeg, vores hold har fået godt fat i deres markeringer. Der har ikke været de store chancer, men spillerne har fundet deres markeringer, og vi har bolden lige så meget som tyskerne. Offside på Klinsmann. Godt trukket af Lars Olsen og Kent Nielsen. Jürgen Klinsmann her, som faktisk næsten havde skrevet under med Real Madrid i Spanien. Men nu har madrilenerne vist stor interesse for Flemming Poulsen, og det kan blive på bekostning af Jürgen Klinsmann. Lars Olsen. Ja, der skal falde gul kort, så hvis han fløjter på frisparket, og den er også god nok, og det bliver også til gul kort. Han er også god til at falde, det må jeg sige, John Jensen. Der kommer han og bliver skubbet i ryggen, men okay, en lille puk, men i hvert fald advarsel til nummer 17, Stefan Effenberg. Drivkraften på den tyske midtbane. Erik Larsen i luften. Kent Nielsen. Kent Henrik Larsen. John Jensen. Flemming Poulsen. Henrik Larsen godt med igen, og så viser Laudrup så også. Og Flemming ind og udfordrer, men
og ikke rigtig drejet bolden rundt om Reuter. Hessler. Offside på Redi. Og det har i hvert fald været klogt også har haft held med sig det danske bagerste forsvar med at trække offside. For eksempel en Karl-Heinz Riedle. Det var det, svenskerne havde store problemer med i semifinalen i søndags. Der lavede Riedle 2 mål. Små 10 minutter resterer der af første halvleg. Hessler. Reuter. Og Brehme ligger helt fri ude på venstre kanten. Så er der plads. Det er Laudrup. Henrik Larsen kommer ind på midten. Stadigvæk Laudrup. Christoph der over i venstre siden. Christoph er der. Men vi har ikke nogen med ind på midten nu. Henrik Larsen, og det bliver lidt småspil. Der var ingen, der kunne nå at rykke med frem. God kontra. Ellers. Men de øvrige danske spillere er samlet lige omkring midtercirklen, når slet at komme med i den dynhurtige kontra. Så det skaber respekt, når sådan Brian Laudrup udfordrer sine modstandere på den måde, han gør det der. Piknik. Lars Olsen. Offside på Christoph. Godt set af Christoph, der kommer ind foran Hessler og får samtidig et frispark der, og det giver et nyt gult kort. Han vejler ned i lommen, Bruno Galler. Han låser benene på Christoph. Og lad os se, om han bruger kortet. Jo, han gør. Andet gule kort i turneringen stod der på grafikken, vi lige så. Men det betyder ikke så meget. Det er finalen her, det handler om. Ja, man kan godt se de danske spillere hver eneste gang, der er chance for det, bliver de liggende og lader sig behandle. Og ekstra lille spjæt fra Christoph det der. Og det er en mand, der har arbejdet på overtid de seneste dage. Mogens Kreuzfeldt, lægen her, der sprøjter lidt på Christoph. Og de danske Roligans har fået brug for deres klapsalve. Mægtig stemning. Og forståeligt. Ja, Mogens Kreuzfeldt, lægen er jo ekspert i gigtsygdom, så det er i hvert fald ikke det, han har haft mest brug for under den her turnering. Men han er også, ved siden af at være en dygtig læge, også en festlig fyr. Er helt sikkert med til at holde modet op i truppen, og ja, han er faktisk med på det værste. Tilstanden i opvarmningen blandt de danske reserver, og det kunne tyde på, at Sivbæk er faldet lidt til ro på benet. Der igen John Jensen. Det er utroligt, som han er kommet i afslutterens rolle, John Jensen. Og jeg synes også, han har været det i de andre kampe. Han har bare ikke været så heldig med sine afslutninger. Men han har hele tiden været med fremme og været med til at afslutte. Og det viser da også, at han er på pletten, når chancen byder der.
Kom med lange arme. Ja, det var en sej tilbagelægning der. Ja, den må de gerne blive ved med. De tyske hold at sparke lange bolde frem. Det er selvfølgelig det nemmeste i verden for vores forsvar at travle det op. Men det er meget sjovt at se kampen her en parallel til et par af de kampe, vi har spillet. Vi er lidt i knibe, men det er også der scorer målene. Og det må være utrolig irriterende for de andre hold at føle, at vi har hele spillet, og vi angriber. Og vi har måske også nogle chancer, men de danskere, de scorer altså målene. Og tvinger dem selvfølgelig også til hele tiden at være påpasselige. Poulsen på evig jagt, og han får generet Breme, Oha, Sivbæk. Og det er farligt det der, det er Thomas Hessler. Og der står Torben Piknik. Ja, han er farlig. Det er ikke alene Sivbæk, der har problemer over for en Hessler. Det har en hver forsvarsspiller i verden. Utroligt fodskift. Sammer. Og Sivbæk. Hold blodet. Stefan Reuter. Helmer. Der kommer en dansk fod ned utrolig mange gange. Der er ikke så meget at sige til det, fordi vi står virkelig med 9 mand nede i strafsparkfeltet. Bukbal. Og godt arbejde. Flemming Poulsen fortsætter med Laudrup. Vilfort går til højre. Henrik Larsen går til venstre. Henrik Larsen. Godt skifter Larsen til Vilfort, men han har ingen hjælp med sig. Sivbæk kommer langsomt nu, og Dansken kan. Ja, vi er utrolig langsomme i dag til at komme med frem og støtte de forreste. Og der er jo ikke noget at sige til det. Som vi sagde før, der er altså 80 meter op i den anden ende. Og spiller som Flemming Poulsen, der var med ned, og Rav Kastanjerne ud af ilden kommer lundende langsomt op mod det tyske straffesparksfelt. Ken Nielsen og Riedle. Og der Hessler. Her der kommer John Jensen. Og Klinsmann ind igen og lige markerer, at han kan genere Peter Schmeichel. Klinsmann, der er åbning i højre siden. Hvor har vi Kristoff, han kommer nu. Det er Sammer Effenberg. Ja, der skal altså lidt mere end almindelig held til at sparke ind fra den vinkel. Men det er godt trykket af.
Breme sparker, og der er virkelig trafik ind i det danske straffesparkfelt. Rigeligt i luften, og også Vilfort, og det bliver hjørnespark i den anden side. Ja, det er faktisk kun Brian Laudrup, der står uden for feltet. Sammen med et par tyskere, men ellers det ligner hovedbanegården. I myldretiden Hessler. Helmer i luften, og også Peter Schmeichel. Lige op over krøllerne på John Jensen. Ja, kom nu op, siger Peter, men det er måske lettere sagt end gjort. Ja, vi er også ved at nærme os det afsluttende fløjt efter første halvleg fra Bruno Galler. Og det kommer nu. Første halvleg af EM-finalen her på Nørre Ullevi er forbi. De Løgnefak står her. Målscorer altså. Der har sat finalen i gang med anden halvleg. Tyskerne altså angribende nu fra højre mod venstre, bagud med 0-1. Og lad os fortsætte med at krydse alt, hvad vi har. Stefan Reuter. Og der skal virkelig arbejdes. Thomas Doll. Der skal virkelig arbejdes hårdt, for ingen tvivl om, at tyskerne kommer nu med fuld damp, fuld kraft. Og spørgsmålet er endnu en gang, hvor mange kræfter danskerne har. Men de kan se en ende på det her om 44 minutter, hvis det her holder. Så er triumfen i hus, men. Schmeichel. Langt udkast til Brian Laudrup, der jagter sig Jürgen Kohler. Så det bliver Kohler. De har altså fået taget lidt af tyngden ud af den tyske midtbane ved at tage Sammer ud. Store bevægelser, både Sammer og Effenberg, og nu skulle der altså en mand med et lidt mere ramt fodskifte ind på midtbanen, og det er Thomas Doll særlig god til. Ja, han startede da også godt. Med et par hurtige træk, og her får han sig et frispark. Ligner meget Thomas Hessler i løbemønster, bevægelsesmønster. Det er Reuter, der forsøger sig. Det skal han bare blive ved med. Ja, på den måde i hvert fald. Havde mere bud efter hjørnesparket afslutningen fra Stefan, eller efter hjørneflaget afslutningen fra Stefan Reuter, end efter Schmeichels mål. Schmeichel her, der har holdt landsholdsburet rent i 20 af sine 52 landskampe. Den var en godt stive til 21 i dag. Ja, fornuftigt af danskerne at lade Guido Buchwald komme op med bolden. Eller enhver ved, at Guido Buchwald, og for den sags skyld også nummer 4 her, Kohler, ikke har opfundet den runde fodbold. Altså, de har lidt svært ved at kontrollere den og spille de andre fri, så derfor har man valgt på det danske hold at lade dem komme op med bolden. Der er mindst chance for, at det ender med en god aflevering. Flemming Poulsen over for Helmer. Et godt arbejde af Flemming Poulsen. Han får et frispark. Han er omgivet af to tyskere. Reuter og Helmer her. Og alligevel får han bonus ud af situationen. Der bliver lavet obstruction der af nummer 14, Thomas Helmer. Ja, hvad med et lille mål nu? EM-slutrundens bedste spiller, siger legendariske Bobby Charlton. Han har klasse, personlighed og en stærk mentalitet, siger Bobby Charlton om Flemming Poulsen. Får du ikke derude? John Jensen, Sivbæk. Her der fik John Jensen lige en over sin højre fod af Thomas Doll. Og bliver liggende på blæden, og det gør Kohler også der, frispark til tyskerne. Stadig John Jensen liggende. Der appelleres og vinkes både fra tysker og fra dansk side. Men Bruno Galler har ikke opdaget noget endnu. Først nu får han øje på situationen. Han bliver trådt lige i afleveringsøjeblikket, John Faxe Jensen.
som altså er den danske målscorer. Og som nævnt, hans andet mål, han scorede i en olympiske kamp mod Rumænien helt tilbage i 1987, da vi vandt med 8-0. Faxe på benene igen. Og det skal i en parentes nævnes, at han er også en rimelig god skuespiller, John Jensen. Men han giver sig. Hessler. Thomas Stoll. Stefan Reuter. Riedel over for Kent Nielsen. Og alle danskere nede på egen banehalvdel. Ja, det gør det utroligt svært for de tyske spillere at få spillet sig igennem. De har også selvfølgelig også problemer med at komme hurtigt op i den anden ende, men vi fører trods alt 1-0. Men de finder tydeligvis også på indlæg fra fløjene nu til de hovedstødstærke Klinsmann og Riedel. Ja, det gør sådan set ikke noget, for vi har også nogle folk derinde, Kent Nielsen, Piknik, og ikke at forglemme Schmeichel, som vi har i billedet her, som jo er stærke til at komme. Schmeichel til at komme ud, og Kent og Piknik til at komme op. Fik du fat i den, Clemens? Ja, jeg prøvede at fange den. Sivbæk. Vilfort. Så laver Breme frispark på Vilfort. Altså Kreuzfeldt, han må også snart være træt for vores gode læge. Han står klar over på sidelinjen. Det ender med, at det er ham, der skal have en sprøjte for at holde sig i gang. 37.800 tilskuere. Og de fleste af dem nyder den danske føring. Og dansk frispark Lars Olsen. Men lige hænderne på Bodo Ilkner. Tyskerne begynder så småt at tage større og større chancer, rykker flere folk med frem. Og hvis vi har kræfter, så giver det da muligheder for at stikke af for Flemming Poulsen og Brian Laudrup. Effenberg. Og der bliver åbnet ud i højre siden igen. Der kommer Larsen. Prøv lige at se strafbakfelt. Overbefolket. Hessler kaster. John Faxe sparker væk, og der ligger Thomas Helmer ganske alene, presses nu af Flemming Poulsen, der må tage Bodo Ilkner med. Kohler. Alle mand på dansk banehalvdel. Hessler. Og Vilfort ned. Det er elegant bolderobring. Piknik. Kristofte. Piknik går med igen. Angreb til Effenberg. Og så kvinder mulighed der for Kristofte. Kristofte er afsted. Brian Laudrup trækker ind i feltet. Og får den der med offside. Han skulle have haft den en gang før. Eller også skal Kristofte spille skråt bagud. Jeg tror, den er god nok, Brian. Der skal Kristofte nok smide den, hvor Brian markerer, han går i hullet, og det er han i offside-position.
Men det ser vi jo meget nemmere heroppe fra. Det er hektisk nede på plænen, men i hvert fald god dansk kontra endnu en gang. Og noget, der er med til at rykke i tyskerne. De ved, vi kommer. Effenberg. Og så er Klinsmann, han er ikke offside. 2 mand ind på midten, Thomas Stoll og Riedel. Kristofte. Han var meget åbent over. Flemming Poulsen, og der bliver åbnet venstre. Vilfort går med. Flemming Poulsen fortsætter, og Vilfort stopper op. Gult kort til Stefan Reuter. Ja, jeg tror, han får lige fat i støttebenet på Vilfort, da han laver stopvinden der. 3. tysk advarsel. Stefan Reuter. Tidligere har Thomas Hessler og Stefan Effenberg fået, og på det danske hold Torben Picnic. Men sådan ser det ud nu. 35 minutter tilbage. Flemming Poulsen. Kristofte. Igen Poulsen. Henrik Larsen. Vi vinder den duel, og der er offside på Henrik Larsen. Tilbage igen, Stor. Effenberg stormer afsted. Riedlen. Godt kommet ned af Kent Nielsen. Breme. Thomas Stoll. Og frispark. Begået af Kim Vilfort. Hessler. Og han er en stor top derude fra. Picnic hætter væk. Det er godt, de ikke får styr på deres indlæg. Breme. Picnic igen i luften. Han er utrolig stærk. Og værsgo, der ligger den kattepoten. Brian Laudrup. Christoph, der går med på venstrekanten. Der er åbnet over, Brian. Flemming Poulsen. Der bliver mere og mere plads. Thomas Stoll over på Sivbæk. Riedle ligger derinde, den bliver heldigvis for langt. Ikke Buskent Nielsen. Stadigvæk Riedle. Og så har vi det frispark, som vi har siddet og frygtet faktisk siden kampens start. De har 2 eksperter til den slags. Tyskerne. Nummer 8, Thomas Hessler, der har scoret 2 gange på frispark under denne EM-turnering. Den ene gang knaldede han den hårdt op i fjerneste hjørne, og anden gang løftede han den stille og roligt over Thomas Ravelli i nærmeste hjørne. Han er sammenlignet med frisparkseksperter som Platini og Maradona. Den lille Thomas Hessler, men der er også en Andreas Breme, og den ligger tilsyneladende godt for Bremes venstreben. Han står til højre i billedet, Breme. Hessler ved bolden. Kompakt dansk forsvarsspor. Og der kommer Breme. Og der var der åbne mulighed for Stefan Reuter. Heroisk kæmpet, ikke under kontrol. Nej, heroisk kæmpet af de danske forsvarsspillere. Men der sker noget. Breme. Sivbæk over for Effenberg. Flemming Poulsen. Og Sivbæk kommer igen. Ja. Den skulle have været en rundskæv fra John Sivbæk. Ja, det er tidligt, vi trækker os helt tilbage. Laudrup og Vilfort.
Buchwald. Reuter. Thomas Helmer. Hessler. Og Breme. Og Christoph. Når ro over det tilbage til Peter Schmeichel. Piknik på venstrekanten. Henrik Larsen inviterer. Piknik og Henrik Larsen. Elegant dansk spil. Piknik. Ja, hvorfor ikke? Der er ikke så meget andet at gøre. Han har gjort det storartet, ligesom mange andre, Torben Piknik, i denne turnering. Han kom ind mod Frankrig i stedet for Kent Nielsen, og han spillede hele kampen mod Holland, hvor han holdt Marco van Basten i meget kort snor. Og der er faktisk hjørnespark, ja det er der. Nej. Og den har været ud over sidelinjen. Som vi kan høre det, de nyder det, de danske tilskuere, og de får god støtte fra både de svenske og de øvrige mere neutrale, kan man kalde dem, på forhånd i hvert fald, her på Ny Ullevi. Forsøg for Klinsmann. Ja, tyskerne bliver faktisk kun rigtig farlige, når de kommer udenom vores forsvar og får lagt bolden ind over. Og der har de selvfølgelig lavet en kæmpe fejl ved at hele tiden at prøve at spille bolden igennem på midten, hvor vi har haft masser af folk. Thomas Stoll. Ja, nu nærmer vi os også det tidspunkt, hvor danskerne kan se en ende på det. Og det giver igen flere kræfter, nye kræfter. Klinsmann. Hessler ikke offside. Uha. Og Kola laver frispark på Flemming Poulsen. Og en med lægevagten endnu en gang. Det er deroppe, den kommer. Frisparket fra Jürgen Kohler. Og så en lille en til halsen. Og imens kan vi statistisk fortælle, at det er 24. gang, vi møder Tyskland. 6 sejre, 3 uafgjorte og 14 tyske sejre. Seneste danske sejre var 2-0 ved VM i Mexico i 86. Og seneste møde var i maj 1990 i Gelsenkirchen, hvor vi tabte med 0-1. Men her på Ny Ullevi, 26. juni 1992, EM-finalen 1-0 til Danmark. Der er spillet godt 19 minutter af anden halvleg. Effenberg. Thomas Stoll er gået. Der angrebs af 2 danskere. Sådan der. Og frispark siger Bruno Galler. Jeg tror, den er god nok. Han kommer med
140 i timen. Sivbæk. Christian kommer jagten op fra øverste billede, og der sammen med Lars Olsen agerer de rød på begge sider af pålægget Thomas Doll. Claus Christiansen står her og varmer op, mens Bremen sparker frispark. Tysk frispark. Bør ikke være så sur. Hessler. 1-2 med Effenberg. Her. Det er fikst for Thomas Hessler. Nu er Sivbæk. Bremen. Og hvad derinde? Det er godt kendt. Nielsen kommer ned. Han slår sig, da han heroisk kaster sig ned i Thomas Doll. Stadig bolden på tyske fødder. Thomas Doll. Og den har været ud over mållinjen. Der er målspark hos Peter Schmeichel. Dansk udskiftning. Og det er Claus Christiansen her med nummer 17. Han kom ind mod Holland i stedet for Henrik Andersen. Og udgår John Sivbæk. Det har vi ventet på længe. Ikke fordi vi ønsker Sivbæk ud, men fordi han har haft problemer med sit høje lår. Helt klart. Han har haft nogle løberproblemer. Vi har ikke set ham i et eneste rush op ad højre flanken. Og han er også i enkelte tilfælde kom lidt for sent i sine markeringer, John Sivbæk, ind med Claus Christiansen, og han gjorde det godt, da han kom ind i kampen mod Holland, hvor han kom ind og spillede over for Ruud Gullit. Spiller sin 4. landskamp, Claus Christiansen. Ja, sådan. Der er ikke så meget andet at gøre. Hvis man er usikker i sådan en situation som forsvarsspiller, så skal den bare have en over nakken. Jeg kunne godt tænke mig at sige, hvis vi havde kræfterne til det, et par enkelte opløb, så vi kunne give tyskerne lidt at tænke på, at de ikke kunne tillade sig at tage så mange mennesker med frem, som de har nu. Faktisk kun målmanden, og ja, nu kommer Kohler med tilbage, men ellers kun 2 mand på egen banehalvdel. Og Kent Nielsen tilbage til Peter Schmeichel. Spillede knap 23 minutter af anden halvleg. 22 minutter fra en EM-triumf i rødt og hvidt. Reuter blokering af Picnic, men lidt for fikst der. Bremen. Hessler overlapper. Effenberg. Godt prikket af Claus Christiansen. John Jensen. Claus Christiansen. Og Lyngby. Og han er ikke offside, Flemming Poulsen. Angribes af Jürgen Kohler. Laudrup er med ind på midten. Brian Laudrup. Han ville gerne have rullet bolden over foden på Thomas Helmer der. Brian Laudrup. Det er også svært, at de skal gøre det alene, for der kommer absolut ikke nogen støtte ned bagfra mere. Effenberg. Den fløjte for offside.
Nils Hansen. Og Berti Fuchs, som altid står op. Nøjagtigt som hans forgænger Frans Beckenbauer gjorde det. Ja, Berti Fuchs, han siger det, fordi han er så lille, så han kan ikke se noget, hvis han sidder ned. Det er hans egne ord. Der kan han heller ikke mærke, om sædet bliver varmt. Reuter. Thomas Doll. Og Brian Laudrup. Christoph, der går med ham. John Jensen. Og dårlig aflevering for John Jensen, og samtidig falder Christoph. Hessler. Det er godt kommet foran. Det er solidt parkeringsspil af Kent Nielsen, må jeg sige. Flemming Poulsen. Kent Nielsen. Brian Laudrup er lidt for spot. Stadig tysk kontra. Og det er noget farligt sag. Thomas Doll. Riedle. Åbning i højre siden. Reuter. Forbi Christofte, men ikke mere end hertil. Og Brian Laudrup. Jeg tror ikke, han har kræfterne. Jo, min Hansen, Laudrup. I 2 mod 2. Flemming Poulsen søger væk. Stadigvæk Laudrup. Og derover kommer Kim Vilfort. Der er så Vilforten. Han skal sparke med det samme. Han skal sparke med det samme. Vinklen bliver selvfølgelig for kort. Selv prinsen bider negl. Kongelig lillefinger der. Men flot, at han kommer med op, Vilfort. At han tager den lange tur. Oha. De farlige, de små kombinationer dernede. Ingenting. Og Lars Olsen til en dan. Hessler. Forbi Claus Christiansen. Og så skal der blokeres. Breme. Nej, siger Galler. Gudskelov. Der slap vi ved spillet, synes jeg. Flemming Poulsen. Så kommer Vilfort og rykker endnu en gang der ned til billedet. Over for Kohler. Men vi er stadig få. Der er kun 3 danskere fremme. Men det var med den der Flemming Poulsen. Og der måtte Kohler give alt, hvad han havde, plus lidt mere for at få bremset Flemming Poulsen. Men kun 3 danskere mere fremme, det må vi altså sige er en del lovligt lidt. Ja, det er klart, at vi kører i øjeblikket et forsvarskrig, helt sikkert. Klinsmann. Stopvinte. Og hvad med det herinde? Øj, nej, det er det utroligt. Af Kent Nielsen. Fantastisk redning af Kent Nielsen. Og med det nej. Michael! Tak skal du have, du. Det er verdensklasse, vi ser lige i øjeblikket. Ja, det er lidt for tæt på efter min smag. Sikkert nogle redningsflanker. Men fortsat tysk, Thomas Hessler. Han er ikke offside. Men til gengæld er afleveringen for langt. Har varmt. Og det er ikke fordi jeg har fået en sveder. Det var utroligt tæt på det her i 2 forsøg. Godt afværet af Kent Nielsen og... Ja, vi kender det tyske hold. De giver absolut ikke op på noget som helst tidspunkt. Klinsmann over for Picnic. Og det er fikspillet det der til Thomas Doll.
Og igen kommer Schmeichel ud for blokeret. Den er ikke væk, men der er vinket af linjevogteren. Og der er vinket til tilsyneladende for hjørnespark ude i højre siden. Det er faktisk Vilfort, der kommer med ned med Thomas Doll. Da. Vi mangler lidt mere end et kvarter. Og jeg må indrømme, den store viser må godt passere noget hurtigere end normalt. De summer tyskerne, de kommer tættere og tættere på. Vilfort kommer lige ned og får blokeret lige foran Schmeichel. Men ligger også til behandling der, Kim Vilfort. Ja, den skal ind over stregen jo. Og det har de problemer med. Men de har sandelig haft chancer. Kohler er med frem. Effenberg. Det er Peter Schmeichel. Lidt ro på det. Peter Schmeichel. Ja, gå bare frem, men tag du det bare stille og roligt. Flemming Poulsen ligger alene med Helmer. Og fra frispark, Flemming Poulsen. Og danskerne på spaceretur går meget afslappet, stille og roligt frem. Der er mere end bly i de stænger, men de skal bare holde gutter i 14 minutter endnu. John Jensen. Kristofte. Og så får vi den i hovedet igen. Klinsmann. Reuter. Hessler ud på højre kanten. Vi er på plads igen. Schmeichel med en hånd. Nej. Det er helt umuligt. Se en gang. Jeg skal lige have plukket den der. Og den er snupper med en. Sådan der. Den skruer ud af. Fantastisk. John Jensen. Laudrup. Ups. Ja, hvis de kunne trække den i kvarter, sådan frispark, så gjorde de det. Flemming Poulsen lægger ind. Kent Nielsen. Henrik Larsen. Det er et par store drenge, der skal spille 1-2. Claus Christiansen og Vilfort. Vilfort endnu. Og der Kim Vilfort. Ja! Hund! Nej. Det er en døgnpræb. Det passer ikke. Kukker det op. Danmark foran 2-0. Den kommer igen, Vilfort. Et forsøg der, og så med venstrebenet fra Velbodo Ilgner via den ene stolpe. Nej. Franske Jacques Delors, hollandske Van Basten og fantastiske, hvad de hedder. Og tyske Helmut Kohl, som vi nu gør ice cold. Det er ikke til at tro på. 2-0 til Danmark, og vi er 12 minutter fra EM-triumfen. Ja, Kim Vilfort har også måtte arbejde for det. Har været den mand, der til sidst var den eneste, der kunne
kom med frem. Og han fik en belønning for det kæmpe arbejde. Det glipper ikke det her. Det giver nye kræfter. Det er utroligt. Ja, det siger vi jo hele tiden. Ja, det er et dejligt udtryk. De tyske verdensmestre. Sidste gang var det de hollandske europamestre. Og billederne her illustrerer alt. Tysk udskiftning. Ud skal nummer 17, Stefan Effenberg. Og i stedet kommer op på banen Andreas Thom. Andreas Thom fra Bayer Leverkusen, angriber. Og også han fra tidligere DDR. Sejren er vor, sejren er vor. Vilfort. Thomas Doll på venstrekanten, og der er trængsel igen ind i forsvaret, i det danske forsvar. Riedle, og der kommer kanon smuk for Thom her. Ja, det er marginalerne, og de er rare her på vores side. Der er 9 minutter. Er der virkelig så lang tid? Og Doll laver frispark på John Jensen. Og det udløser et gult kort til Thomas Doll. Ja, det er svært at sætte ord lige i øjeblikket. Vi nærmer os eksplosionen simpelthen. Der er kort lunte lige i øjeblikket, som man kan høre det. De godt 10.000 danskere er tændte, og sådan danses der. Sådan har man det, når man er foran i en EM-finale med 2-0. Er det ikke pragtfulde billeder? Og jeg er ikke i tvivl om, at det ikke er kun her på stadion, de danske tilskuere har overtaget styringen. Må det ikke det bliver en varm aften i lille Danmark? Den bliver lang. Vilfort, Henrik Larsen. Stadigvæk Henrik Larsen. Og der bor du ikke med.
Kanontriumf for manden, der sidder her, Richard Møller Nielsen. Tom. Thomas Stoll. Buchmann er gået med derinde. Og han er offside, bliver der vinket fra den schweiziske linjevogter, og nu dømmer Bruno Galler også. God dommer. 5 minutter tilbage. Og holdet med de uanede kræfter, der blot 10 dage før EM skulle starte, fik at vide, at de skulle med i denne turnering. Ja, det må give UEFA lidt af et problem, må man nok sige. Så fra nu af, så ved man aldrig, hvad der kan ske i et EM. Men det har virkelig givet dem problemer med grupper, alle de kvalifikationsturneringer, og så går et hold hen og vinder, som slet ikke har kvalificeret sig. Og det er den omvendte verden. Ja, også lidt den. For eftertid skal de trække lod. Også lidt spekulationer, må man nok sige, omkring de utrolige forberedelser, som de andre hold har haft. De har ligget i træningslejre, de har haft sigte på dette EM, siden de kvalificerede sig en gang i november-december sidste år. Og så kommer de danske feriedrenge og gør det fremragende. Men lad os se, Ribe. Der er ikke nogen. Så kører Flemming Poulsen. Og frispark. Start frispark. Det vil han også gerne have, Flemming. Løb fornuftigt ind foran den tyske spiller. Thorn. Og den er hjemme, Flemming. Jeg tror det. Det kan ikke klippe nu. Er du pessimist? Jamen, jeg er ved at gøre noget inde i bukserne i øjeblikket. John Jensen. Laudrup. Og dansk hjørnespark. Resterer 3 minutter. En kanon triumf for samtlige spillere. Og økonomisk giver det 300.000 kroner per mand at vinde denne EM-finale. Plus det løse, må man nok sige. Ja, de burde gøre skattefri. Skal vi have en skatteminister til at lytte med? Laudrup. Men der står Bodo Igner, han er travlt. Ja, de havde deres chancer til tyske hold i anden halvleg. Men når man ikke kan afgøre det, kan få bolden i mål, så betaler man prisen. Og det er Klinsmann, der er i frustrationer. Det var frispark der på John Jensen. Og gul kort, Jürgen Klinsmann. 5. tyske advarsel. En enkelt er der faldet til danskerne, den fik piknik i første halvleg. Ja, de danske tilskuere har betalt dyre sædepladser, men de bruger dem ikke. Nej, de står og de gynger. Og det må gynge overalt. Vores lille herlige nation, 5 millioner er vi, overfor denne gigant, der er på 78 millioner. De har lige så mange registrerede fodboldspillere, som vi er indbyggere.
Jürgen Kohler. Andreas Brehme. 1 minut tilbage. Hessler. Og der kommer Schmeichel. Det er ikke Prins Leit mere. Det er en stor Prins Henrik og Prins Frederik, der sidder der. De har det godt. Og Hessler løber nu over sidelinjen. Prøv at se de cifre der, det så vi lige i baggrunden. Det er dog et herligt skilt, de har fået sat op. Ja, de burde lade det stå. Der er det. Men vi kan vel så småt begynde at runde af og sige, at det her vel igen oversteg vores vildeste forventninger. Et dansk hold, må jeg sige, efter min mening præget mærket af alle de hårde kampe. Men spillende på en fornuftig måde. Organiseret bagud. Og med få kontraangreb, men meget, meget skarpe. Og det ser ud som om det er slut.